Kære publikum, nu er det jo på tide, at I får lov til at bestemme, hvad I vil høre. Fordi jeg kan spille al musik i hele verden. Så hvad lytter I til her i... Gangnam Style, ja. Hvad lytter I ellers til? Rasmus Seebach. En gang. Tak. Gangnam Style og Rasmus Seebach. Fantastisk. Og jeg elsker jo altid at tage noget musik, og så sætte det sammen med noget, det ikke helt er vant til at blive sat sammen med. Så nu skal I høre Gangnam Style og Rasmus Seebach i en bossa nova-version. Åh, kan I mærke det, Lundby? Hey, kommer I tit her? Har det fandme hyggeligt. Skal vi have noget saftvand? Det tror jeg nok, vi skal. Whoop, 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 whoop. Gangnam Style. Jeg flakker rundt. Jeg ved ikke, hvor jeg hører til. Hey! Endnu en tur i byen. Hvad fanden skal det føre til? Hey! Alt for længe har jeg været sådan en lille sydkoreaner. Det skulle jeg ikke godt. Vi går videre hurtigt. Jeg kalder dig. Deng Xiaoping, jeg kalder dig. Deng Xiaoping, ping, ting, ting, hang, hang. Samurai, hukka, maga, ching, ching, ching. Mambo, dækket, wababadidu, ting, ping, ping, ting, ting, hang, hang. Samurai, hukka, maga, ching, ching, ching. Mambo, dækket, wababab. Det må jeg undskylde, det er sådan en sydkoreansk lyd ind i mine ører. Men altså, det er sikkert ikke rigtigt. Ping, ping. Er der nogen, der kan tale sydkoreansk her? Så kunne I jo fortælle mig, hvad er det, jeg siger? Kan I fortælle, hvad det er, jeg siger? Nej, det kan ikke mene. Ping, ping, ting, ting, hang, hang. Samurai, hukka, maga, tik, tik, tik. Ping, ping, ting, ting, hang, hang. Samurai, hukka, maga, tik, tik, tik. Ping, ping, ting, ting, hang, hang. Samurai, hukka, maga, tik, tik, tik. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Kærligheden kalder dig, nu kalder du. Den ligger stadig dernede. Jeg kalder dig din lille sydkoreaner. Gangnam Style. Det er en fantastisk sang, den der Gangnam Style. Og nu får jeg sådan set lyst til at tage til USA. Nu tager vi til USA med vores lille musikalske flyvemaskine. I USA der findes der utrolig meget god musik. For eksempel så kan jeg finde ham der, Justin Bieber, kender I ham?